Hallo? Ja. Det I lige har set her, det er hvordan vi får et fremmedlegeme fri af luftvejene på et spædbarn, altså et barn på 0 til 1 år. Jeg vil vise det igen, hvor jeg sætter forklaring på, hvad det er, jeg gør undervejs. Jeg starter med at konstatere, at barnet har fået noget mad galt i halsen. Det kan ikke få været. Så starter jeg med at få barnet ned at ligge. Sørg for, at hovedet det sådan er i neutral position, så ligesom i forlængelse af rygsøjlen. Lægger det op på min arm hernede på låret. Så tager jeg den anden hånd, og så giver jeg 5 slag sådan op imellem skulderbladene. Sådan gode slag, sådan at fremmedlegeme det kan blive presset ud af det luft, der er i lungerne. Det ser sådan her ud. Hvis ikke det hjælper noget, så tager jeg og flytter barnet over på den anden arm, sådan det nu ligger på ryggen. Lægger det igen ned på låret, sætter fingrene på brystet, trykker 5 gange, ligesom jeg skulle give hjertemassage. Det hjalp heller ikke rigtigt. Igen om på maven. Giver igen 5 slag i ryggen. Sådan bliver jeg ved. 5 slag i ryggen, 5 tryk i brystet, indtil fremmedlegeme det forhåbentlig kommer fri. Der kommer gråd, det vil sige at fremmedlegeme er kommet fri. Barnet kan nu trække vejret, og jeg kan tage det op, og jeg kan trøste det. Når der har siddet fremmedlegeme fast, så skal jeg, uanset om jeg selv får det fri eller ej, sørge for, at barnet det bliver tilset af en læge.